Mein Gott, Thomas, egal! Okay. Det ramte dig ikke. Det er derfor, det er noget pisser at have det sådan noget lort der. Nu gik det mere ikke i stykker, vel? Hvor mange ser med? Altså, vi er klokken er halv to om natten, ikke? Men der er stadig 800 mand. Ja, det er jo ikke sådan, der går. Ej, nu synes jeg, det er helt sygt, ja, du er heller ikke Casey. Det er skørt, det er skørt. Ja, det er skørt, det der gamle. Hvor er din mor farlig? Har du lort i hovedet? Ja. Ad, for helvede. For i den hang ud af næsen. Med det eller ej, hvis det giver mening. Der er simpelthen nogen... Oh my god. Bro, altså, hvad sker der? Altså, er folk... Var lige venstre, Pat. Du er det klammeste menneske, jeg kender. Vi sidder i 3 timer. Okay. Oh! Oh! Nej, han er lige kommet. Hvad fanden? God mand, der sidder i baggrunden jo her. Og han går. Alright. Han var ikke... Alright. Lige rettet på dem. Det er jo, du drømmer! Nej, ikke på stream! Nej, skal du virkelig ikke. Jeg skal ikke drømme salse over mit udstyr. Okay. Ej, det hjælp fandme! Ej, hvor var det rart! Brug lige 2 sekunder på at gå ned og sub til kanalen. Der er face reveal ved 80.000 subs. Come on, er det okay? Skal vi lige toilet? Jeg skal have. Tusind tak. Gider I ikke lige stoppe med det der videokamera her, hvor vi danser? Nu er du blevet filmet helt aften. Vi skal flugt videre med Thomas Helmi. Det er hans ældre hit, så er stupid man. Stop med at filme herinde. Hey, hey. Jeg er så træt. Jeg står til en gallepremiere, og der er flydende sukker ud over hele mit outfit. Altså, Amaranth. Hvor hende? Nå. Hvordan stager man til det? AMOURANT. Nej! Ej, ikke det der nu. Det er sgu bare noget med troller. Ikke det der nu. Det var også back in days. Stop. Nej, gamle. Stop. Det var chat. Okay, telefonen gik i stykker. Chat, jeg kloger. Telefonen gik i stykker. Den er helt flækket. Men kan du ikke sige, hvem det er? Jamen, jamen det er ikke folk fra Twitch. Så... Hvad? Det er ikke nogen, man kender, fordi det er sgu ikke sådan, at jeg går for den ikke så meget på Twitch. Men... Og når forsvaret er det så? Nej. Det er ikke så godt, det der chat. Havari på. Og så har vi en varm video lige her. Er du gal i den? Hvad mener du? Der er stadig intet. Johnny Gale? Ja. Råb, Johnny Gale er f***ing grim!
Johnny Gade! Johnny Gade! Sådan, mand! Kug i f***ing chatten! Oi, sådan der. Er det blevet? Bam! Tak. Ellers skal hun lige få grabbet en lille tid. Shorty topper de 8 mål. Åh, oh, shit. Til f***bums, der er der invited mig i LOL. Og højt op på den. Sådan der. 6-26! Er du gav, man? Sorry, chat. Det er højt. Sorry. Chat. Hvem f*** giver 100 kroner for det der maleri der? 100 kroner? Ja. Aldrig lede. Har vi 110 kroner? Så er der aktion. 120! Godt nok, se, der er ingen herre. 130, sådan skal det være. Og videre i programmet. 140! Ja! Ej! Ja, mand! Og så er der vandt på dig, mand. Han siger bare ting. Jeg forstår heller ikke, hvorfor at det er så slemt, at hun laver OF. Altså, ikke lad som om, at du ikke sidder på PH. Det er den psykolog, Chan. Husk lige hurtigt, at det er den psykolog. Du kan oprigtigt sådan... Du kan oprigtigt have alle mulige diagnoser, og så tænker man, shit, nu skal jeg ind og have hjælp. Og så kommer du ind i sofaen, og så er det det her menneske, der sidder og kigger på dig. Tænk lige over det. Det er rigtig skørt, faktisk. Jon, han spurgte mig, skal jeg svare? Så sagde jeg, nej, det skal du fandme ikke. Altså, prøv at se det her. Du behøver ikke at svare. Altså, prøv at se. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set så meget hate på en video før, og det kommer fra mig, drengen, der har kaldt min kæreste en fe. Det er da simpelthen, altså jeg ønsker altid at bo i den hus. Jamen det er for sent. Er du sikker, at man ikke kan lave en eller anden forhandling eller et eller andet? Jamen det er for sent, de har sgu noget. Må jeg spørge dig, har du den telefonnummer, jeg vil rigtig gerne købe det? Jamen så må du ringe til dem. Men har du en? De vil ikke sælge den. Er du helt, jeg har, ej. Hvor, ej, det kan ikke være rigtigt, fordi jeg så det i Home hjemmeside. Nej, det er ikke rigtigt, den har ikke været på hjemmeside. Fordi hvor mange penge skal du have fra min lomme, og jeg giver det til dig? Jamen, den er solgt. Men det er din hus jo. Ja, nej, ikke længere. Men hvorfor du sælger så den perfekt hus? Hvad for noget, hvem snakker jeg med, siger du? Det er Kasper. Hvem er du? Jamen det er fordi, at jeg har en bil parkeret herude. Kan det passe til dig, der har en grå Hyundai? Ja. Den er vist svært at trille ind i min bil. What? Trille ind i din bil? Oh my lord. Ej, det er sødt. Hvad mener du med, at min bil er ved at trille ind i din bil? Jamen det har jeg fået at vide. Min bil, den holder da fint herude. Ja, undskyld.